Og i dag, der skal vi se på den her Lumen CS20 LED bar. Referencetallet, det er på 45. Det vil sige, at skal den her monteres lovligt, så skal vi have 2 styk, og så er vi på 90. Det er så ikke så skide smart, fordi din bil, den skulle gerne kunne lyse mere end 10 i alt på de fjernlygter, du har monteret som standard. Ergo, så får du lidt problemer med at montere det her lovligt. Det man så kan gøre, det er, at man kan sætte et lille stykke tape. Det er så stadig ikke korrekt, men så ligner det ligesom du har monteret den parvis. Godkendelsen, det er 10 og er 112 hedder det vist. Lumens i alt, det er 10.548, men det er så ikke faktisk lumens, og det er faktisk ikke opgivet, hvad det er, den er på i faktisk lumens. Den er købt ved lumendaylight.dk, og de sender igennem webshoppen, der hedder extrajys.no, hvis jeg husker rigtigt. Forsendelsen, den tager cirka 10 dage, fordi de sender på noget palle, så man får ikke med det samme, man egentlig bestiller. Nu skal vi egentlig bare have den monteret, og så se, hvor godt det lyser kontra dem, jeg plejer at køre med, der er fra Strands. Så vi monterer den nu, og så ser vi, hvor godt det egentlig lyser. Og lad os så få åbnet kassen, og så se, hvad vi rent faktisk har at gøre med. Nej, det ligner jo faktisk en LED-bar. Jeg ved så ikke rigtigt, om jeg kan lide det her, hvor der står Lumen helt i os på selve det her plexiglas eller andet. Og vi har jo selvfølgelig også fået en masse at montere med. Var det hele, det var det? Så der skulle være rig mulighed for at få den monteret, som man nu gerne vil have den. Og så skal vi simpelthen bare have pillet den LED-bar af, vi har på i forvejen. Og så skal vi have fundet den rigtige ledning, inden vi gør så meget, og så tjekke, at de virker, inden jeg begynder at skrue noget fast, for ellers er det træls. Så kan du se her, altså nu har jeg lavet det dejligt nemt. Sætter simpelthen bare den i, og så prøver vi at tænde. Og hvis der er lys i, så ved vi, så fungerer det. Det ser sgu meget rigtigt ud. Og det kan vi lige tjekke her også. Se, så der er lys i den nu. Og det vi så kan se her, det er simpelthen bare der, hvor vi skal have sat den her LED-bar fast. Så vi skal have fundet nogle skruer her, der er fuldt med, som kan komme ind og passe her på en eller anden måde. Så er det jo simpelthen bare at få den på plads. Ja, det var sådan set bedre med den nederst, fandt vi ud af. Hvis det her også er en 5, så er det sgu smart. Det er det. Som vi kan se der, så bliver det sådan, at den bliver skruet i. Så jeg har lige sat nogle ekstra spændeskiver og lidt andet på, for så kan jeg ikke få skruerne til at passe i forhold til det gevind, der er. Og så fik vi den her Lumen Helios CS20 monteret på cirka 20 minutter. Men det er så også fordi, det er lavet på sådan en nummerpladeramme her, den er sat fast på. Som sagt, det var ikke lovligt, fordi den skal monteres parvis. Så det vi lige gør, det er, at vi sætter lige noget tape her på midten. Og så er den parvis. Nej, jeg kører selvfølgelig kun med det her i et døgn for at afprøve den. Og så monterer jeg de gamle Strands igen, som er parvis og fuldt ud lovligt. Så nu venter vi på, at det bliver mørkt, og så kører vi en tur. Og det vi kører med nu her, det er simpelthen nærlyset, og så skal vi have afprøvet det her lange lys, vi har eftermonteret. Det var en LED-bar fra Lumen Helios CS20. Og det man kan se, hvis vi blinker med den nu her, det er, at der er godt med smæk på. Og vi kan lige sammenligne med det almindelige fjernlys, som vi gør nu. Der er stor forskel, og så sætter vi det ekstra fjernlys på. Meget mere knald på. Nu venter vi lige her, til vi lige ser på, at der ikke kommer nogen over bakken. Kom der så lige en modkørende. Og nu kører vi med nærlyset plus Helios CS20. Meget bedre, og det er meget nemmere at se, hvor vi faktisk kører. Og hvis det så var lovligt, så ville det jo være helt perfekt. Det vi lige kan se her, det er, at den skulle lige en anelse til højre for at være centreret helt korrekt. Men sådan højdemæssigt, der er det okay. Det kunne måske godt lige justere sådan en lille smule op også. Men det er små ting. Men i hvert fald sammenlignet med de der Strands, jeg kører med normalt, jamen det her, det er et kraftigere lys. Men det er så igen ikke lovligt. Så nu prøver vi lige at slå det fra, og så skifte til det almindelige fjernlys. Så man kan se, der er jo kæmpe forskel. Og vi kører med de der 80 km i timen og kører med nærlyset. Nu prøver vi simpelthen at sætte fjernlyset på, som sidder på bilen. Det gør det lidt bedre, men altså,
meget godt se, det kan vi i hvert fald ikke. Og så prøver vi den her Helios CS20 fra Lumen. Wow, altså der er meget mere smæk på. Og igen, hvis vi nu lige prøver at blinke lidt med det, så kan vi måske lidt bedre se forskellen.